Immerhin's high fertig. Hej, jeg skal bede om en kop kaffe. Hvilken slags? Ja, bare en kaffe latte, tak. Ja, tak. Værsgod, her er din kaffe. Jo tak. Hvor meget? 35 kroner. Ja, det er perfekt. Peter, er du med? Ja. Og så får vi C-jern er lige med A-jern plus B-jern. Er der nogen af jer, der kan genkende det? Ja, Markus? Ja, er det ikke Pythagoras læresætning? Jo, det er nemlig helt korrekt. Ja, tak for i dag. Vi fortsætter med tretrinsreglen for kosinusrelationerne næste gang. Thank you.
Cut. Prøv at høre noget, det er ikke... Sluk lige kamera. Det er 9. gang, okay? Hør det? Det er det scene 17, den sidste scene, du var til audition. Vi tog dig ud af 20 mennesker. Ja, jeg hører. Og du har ikke vist dig igennem hele filmen. Okay? Ja. Det er nu, du skal shine, okay? Ja. Shine bright. Ja. Lækker dig, man. Ja. Ved du hvad? Vi kører. Gå lige væk. Kaffesøstrene, ægte afrikanske bønder, for vi gør en forskel.